Salam alaikum, hej og velkommen. Vi læser videre i rækkernes kapitel, vers 53. Bismillahirrahmanirrahim, i Allah den nådiges og barmhjertiges navn. Yaqulu a innaka lamin al-musaddiqin, som sagde, er du en af dem, som bekræfter sandheden hos sendebudene? A idha mitna wa kunna turaban wa idhaman, a inna lamadinun, skal vi da virkelig, når vi er døde, og er støv og knogler, bringes til dom? Qala hal antum muttali'un, den talende vil så sige, vil I kaste et blik på ham? Fattala'a fara'ahu fi sawa'il jahim, så vil han kigge og se ham midt i den brændende ild. Qala tallahi in kitta laturdin, han vil sige til sin tidligere fælle, ved Allah, du bragte mig næsten i ødelæggelse. Walawla ni'matu rabbi lakuntu min al-muhdarin, havde det ikke været for min herres nåde, havde jeg visselig været blandt dem, der bringes frem til dom. Afama nahnu bimayyitin, skal vi da ikke dø? Illa mawtatuna al-ula, wa ma nahnu bimu'adhabin, undtagen vores første død, og skal vi så? Og skal vi ikke straffes? In hadha lahu al-fawzul azim, det der er visselig den mægtige triumf. لمثل هذا فليعمل العاملون, لدى dem der arbejder for magen til dette. أذلك خير نزلا أم شجرة الزقوم, er dette bedre som underhold eller zakum træer? إنا جعلناها فتنة للظالمين, vi har visselig gjort det til en prøvelse for de uretfærdige. إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم, det er et træ som spiger frem i helvedes bund. Tal'uha ka'annahu ru'usu shayatin, dets frugt er som slangehoveder. Tak for nu, på gensyn.